Come. Hej med jer alle sammen derhjemme. Så har jeg været over at se fodbold i dag, og det var rigtig godt, og det var også rigtig hyggeligt. Super godt. Jeg håber, I liker alle mine videoer derhjemme, og så ses vi bare senere. Nu vil jeg gerne se at runde den her gode blog af, og så håber jeg, at jeg nyder videoen indtil nu. Giv like og subscribe til min kanal, og så ses vi i næste video. Hej.